Git, bliver du 50 år, var der en, der sagde til mig før sommerferien. Og jeg har fået lignende kommentarer i løbet af foråret, og ikke nødvendigvis shit-agtigt, men det har egentlig givet mig tid til at reflektere over nogle ting i forhold til, at jeg nu er halvvejs i livet, og jeg fik lyst til at dele nogle af de tanker med jer, fordi jeg tænker, der er mange, der har både meninger og refleksioner omkring det her med alder. Og, og det her, at jeg nu er blevet en 5,0 udgave, det lyder jo sådan set meget fancy. Halvvejs i livet. Øh, for mig tror jeg, det handler rigtig meget om, hvad man har fokus på. Og vælger man at tænke, shit, jeg er gammel, jamen så bliver jeg jo også gammel. Øh, hvorimod den her tankegang omkring, at jeg har levet halvdelen af mit liv nu, hvis alt går vel, eller hvad man nu siger, hvis universet vil være med mig, øh, den kan jeg egentlig meget bedre lide at forholde mig til. Og for mig er 50 jo egentlig bare et tal. Øh, tallet er jo ikke vigtigt. Det kommer an på, hvad man lægger i det. Ligesom med alt muligt andet. Og ja, de sidste måske lille halve års tid, eller måske 3 måneder, har jeg jo egentlig reflekteret rigtig meget over det her med at fylde 50, og så blev jeg 50, og har også haft efterfølgende holdt en skøn fest. Og det satte virkelig tankerne i gang, og det inspirerede til den her serie, eller den her serie med fire afsnit i omkring det, og ja, livet omkring, eller livet efter de 50. Jamen, hvad er det egentlig for et liv, og hvad tænker jeg tilbage på? Øhm, jeg har jo altid været en gammel mor. Jeg husker tydeligt, da Mille hun kom hjem på et tidspunkt og sagde, mor, jeg tror, du er den ældste mor i klassen. Og heller ikke dengang, der ramte det mig ikke sådan, det var mere sådan en konstatering, nå, er det fint nok. Men ellers så, ja, så har jeg jo gjort mig nogle forskellige tanker omkring det her med, at det er bare et tal. Og så har jeg også tænkt rigtig meget over den rejse, jeg har taget de sidste 10 år. Øh, og så mærker jeg en enorm taknemmelighed også for det sted, jeg står i livet lige nu. Og så er jeg mega nysgerrig på den her overgang, som jo kommer. Øh, overgangsalderen, eller hvad vi nu skal vælge at kalde den. Og de ting, jeg lige har nævnt nu, er nogle, jeg også vil tale videre ind i de kommende afsnit. I dag kunne jeg rigtig godt tænke mig at snakke om mindset i forhold til det her tal her. For som jeg snakkede om før, så er tallet er jo ikke vigtigt. Det er mere, hvad man lægger i det. Og it's all about mindset. Det er det bare. Fordi jeg kan jo godt vælge at tænke, øh, at, at nu er jeg ved at være gammel. Men jeg føler mig på ingen måde gammel. Og jeg har så meget, jeg skal nå at opleve endnu. Og så har jeg rigtig meget, jeg skal nå at dele ud af. Fordi den rejse, jeg har taget ja, de sidste 10 års tid, har jo været et kvantespring af sin art. Fra at jeg lige omkring, da jeg var 40, jeg kan huske, at jeg inviterede til min 40-års fødselsdag, og jeg følte mig egentlig meget sej, men det var mest udenpå. Indvendigt følte jeg mig på ingen måde sej. Jeg var evigt bekymrende, og jeg var mega usikker på mig selv, og den måde, jeg så mig selv på, det var bestemt ikke sådan, omverdenen så mig. Jeg var enormt selvkritisk. Øhm, Og så behandlede jeg min krop afsindigt dårligt. Jeg var slet ikke bevidst om, at det her hylster her, at det faktisk har en kæmpe rolle i forhold til, hvordan jeg opfattede mig selv og min indvendige følelse. Øh, jeg følte mig enormt ensom, og jeg forsøgte egentlig at være perfekt på rigtig mange områder, fordi jeg ville bare så gerne være vellidt og elsket af mine medmennesker og kollegaer og relationer. Og på en eller anden måde, så havde jeg jo fået lidt galt i halsen, hvordan det forhold egentlig er. Så jeg troede, at jeg blev nødt til at skulle være en perfekt udgave, der
bestemt ikke var dum på nogle områder, og ikke var langsom og kunne overkomme en hel masse. Og det her med at have en anelang to-do-liste, og altid havde planlagt, hvornår jeg skulle træne næste gang, så jeg vidste, at jeg kunne få brændt kalorier, så jeg kunne forsøge at være smuk og dejlig for mine ja, relationer, ikke for mig selv. Øh, det, det var faktisk noget af et fængsel at være i, men min måde var jo at fremstå altså med en facade, fordi der var jo ikke nogen, der skulle opdage, hvordan jeg havde det indeni. Og det her med, at jeg havde afsindig meget tankemøller, evigt bekymrende om ting, og jeg havde svært ved at sove, og mit nervesystem stod og dirrede. Dengang vidste jeg ikke, at der var noget, der hed nervesystem. Det var på ingen måde ønskeligt for nogen. Og på en eller anden måde, så havde jeg jo fralagt mig selv ansvaret, fordi jeg var ikke klar over, at min indvendige lykke, den afhæng af mig selv. Jeg troede faktisk, det var ydre faktorer, der gjorde, at jeg blev lykkelig. For eksempel at købe en ny lækker taske, eller kunne hænge ud med de rigtige, dem jeg så op til. Ja, eller kunne sige, at man havde været de rigtige steder. For mig hang det på ingen måde sammen med en form for indvendig ro og hvile i sig selv. Og det kan man sige, det har jeg jo så arbejdet meget, meget målrettet med i løbet af mine 40. Og nu siger jeg målrettet, fordi det var måske ikke i virkeligheden målrettet, fordi jeg vidste jo ikke, hvad det var for en rejse, jeg gik ind til. Jeg vidste bare, at jeg kan huske, at jeg en dag stod nede i bryggerset og mærkede, jeg tog i døren ind til gangen, og så tænkte jeg bare sådan, what the fuck? Det kan sgu da ikke passe, undskyld jeg bander, at det her, det er livet. At det her, at man skal nøjes med at være så stresset og så fortravlet og så lidt nærværende. Og det er jo nok ord, jeg har proppet på efterfølgende, men jeg føler bare en afsindig længsel efter noget andet, og også en vilje, fordi jeg tænkte, det kan ikke passe, det skal være sådan her. Og så tog jeg egentlig tyren ved hornene, og begyndte at opsøge noget hjælp. Og, og jeg kan tydeligt huske et online kursus, jeg startede på lige efter min far døde tilbage i 17. Det var det online kursus, et selvværds online kursus, der kom til at gøre den allerstørste forskel for min rejse. Fordi jeg pludselig begyndte, altså jeg fik input, som gjorde, at jeg kunne se verden på en helt anden måde, og ikke mindst, at jeg kunne se mig selv på en helt anden måde. Og så begyndte jeg jo lige så stille at træde ud af min kæmpe store komfortzone. Den var jo enorm. Og min lille udviklingszone herude, den var minimal, fordi jeg var rigtig meget styret af frygt. Og når vi har frygt i os, har rigtig lavt selvværd, jamen så tør vi ikke ret meget. Og så har vi det bedste inde i komfortzonen, godt med kontrol og sørge for, at der er styr på det hele, sådan at vi hele tiden kan regne ud, hvad der skal ske, så der ikke er noget, der går galt, og nogen, der kan komme og sige, at jeg var dum, eller uintelligent, eller jeg ikke havde styr på mine ting. Og det blev en rejse, hvor jeg skulle finde både mod og tillid, og det skulle også være enormt vedholdende. Men det var også ligesom om, at i takt med, at jeg øgede min bevidsthed, så fik jeg virkelig bare, blod på tanden. Fordi det gik jo op for mig, at jo mere jeg turde at kigge ind i det, der var det mest forfærdelige for mig, jo mere udviklede jeg mig, og jo mere ro fik jeg på. Og jeg kan også tydeligt huske den første gang, jeg fornemmede mit nervesystem. Det var en nat, hvor jeg var oppe ved en af mine børn, og da jeg så lagde mig i sengen igen, så sidrede jeg. Jeg sidrede for vildt, og jeg var ikke klar over på det tidspunkt, at det var nervesystemet, der virkelig var i gang. Men det lærte jeg jo så senere hen. Og det blev jo så min målepind fremover, eller min målestok i forhold til, hvordan har jeg det egentlig? Og sidenhen, så har jeg jo nørdet nervesystemet helt enormt meget. Og så meget, at jeg også
fik mod på at starte på Body SDS kropsterapiuddannelsen tilbage i 19. Og det blev så endnu en rejse ind i, ja, en rejse, man slet ikke kunne forestille sig. Jeg troede jo egentlig, jeg var ret godt kørende, inden jeg startede, fordi jeg havde nørdet rigtig meget i selvværd og nervesystem. Men pludselig så fik jeg kroppen med ind over. Det var ikke kun den kognitive afdeling, tankeafdelingen, der var i gang, den mentale afdeling. Jeg fik pludselig en mulighed for at koble krop og sind sammen. Og de 3 år på Body SDS-uddannelsen blev jo et kæmpe vendepunkt i forhold til at arbejde yderligere hen imod og elske mig selv fuldstændigt. Og hvis der var nogen, der havde sagt til mig, da jeg var 40, øh, hey, du kommer til at elske dig selv ubetinget, uanset om du laver fejl, uanset hvordan du ser ud, uanset om du har make-up på eller ej, uanset hvad for noget tøj du har på, så havde jeg virkelig grint af dem, fordi det var ikke en mulighed dengang. Og i takt med, at jeg højnede mit selvværd, højnede min måde at se mig selv på, sådan at jeg kunne se mig selv med kærlige og milde øjne, også når jeg klokkede i det, også når jeg glemte ting, også når jeg ikke levede op til andres forventninger. Det var jo virkelig en game changer, der gav ro på nervesystemet. Og på rejsen fik jeg jo lige så stille lært, jamen, hvorfor jeg havde en lang to-do-liste, hvorfor jeg havde svært ved at sove, hvorfor jeg spiste enorme mængder af sukker, og hvorfor jeg havde det her enorme pleasergen. Og så blev det jo pludselig mega interessant, når jeg kunne skrue på nogle knapper, og jeg begyndte at kunne svæve op og sige, nå, nu er det hende den gamle Trine, der er i gang. Hvordan kan vi lige hjælpe hende bedst muligt, så hun ikke kommer ud af den tangent igen? Og så bliver jeg opmærksom på, hvad jeg i virkeligheden havde brug for. Og det var jo i virkeligheden det, at tage ansvar for mig, i stedet for at lægge ansvaret over på andre. Ansvaret over på mine arbejdsgiver i forhold til, at de skulle sørge for min udvikling, og jeg skulle dygtiggøre mig og sørge for, at alt var okay der, og lægge ansvaret over på min partner i forhold til at sørge for, at jeg var lykkelig og fyldt op af kærlighed, og lægge ansvaret over på vejret eller på omstændigheder omkring forskellige forhold. For mig handlede det altid om at placere en eller anden form for skyld, og i takt med, at jeg kom hjem i mig selv, jamen, så kunne jeg også godt se, at ansvaret udelukkende afhang af mig. Og det var faktisk, jeg kan huske, at jeg stod inde på min gamle arbejdsplads, jeg var servicechef inde i Salling Stormagasin i Aalborg, og pludselig en dag gik det op for mig, gud, det er mega fedt det her, fordi nu har jeg selv ansvaret. Det vil sige, at jeg selv kunne begynde at styre slagets gang, i stedet for at alting var overladt til andre, for at sørge for, at jeg var lykkelig, eller jeg var rolig inden. Nu havde jeg pludselig en knap at skrue på, som gjorde, at jeg havde nu siger jeg, kontrol. At det var det jo nok i virkeligheden til at starte på. Og med tiden er det jo faktisk blevet en slippen kontrollen. Og det er i høj grad det, jeg også mærker nu, og jeg har jo mærket det de seneste år, men det er bare sådan meget tankevækkende nu, hvor jeg har rundet de 50, at fra at være, ja, nu har jeg jo sagt 40, fed og færdig, det er faktisk at have en følelse af at være 50 håbefuld og handlekraftig. Det er virkelig ord, som resonerer i mig nu, fordi jeg er ikke i tvivl om, at alting nok skal løse sig, og at jeg også har evnen til at handle, til at tage ansvar nu. Og det giver bare en enorm høj grad af frihed. Det her med, at jeg har højnet mit selvværd så meget, at jeg elsker mig selv 99% af tiden, uanset hvad der sker. Og at jeg den her enormt høje tillid til, at tingene løser sig. Jeg behøver ikke at overbekymre mig. Og det er faktisk sjældent, at jeg har tankemøller, der handler om ting, der er sket. Og jeg siger selvfølgelig
sjældent, fordi ja, det sker jo en gang imellem, at jeg bliver fanget af noget, hvor jeg kommer i min følelsesvold, men jeg bliver ikke bange for det længere. Enten så ved jeg, at jeg selv kan klare det med de redskaber, jeg har med, eller så ved jeg, hvem jeg skal tage fat i, som på en eller anden måde er længere fremme end mig, som kan hjælpe mig. Øh, og jeg skulle hilse at sige, at det er jo også en kæmpe grad af frihed. Øh, ja, det, det er faktisk vildt nok at sidde her og fortælle om det. Men det er faktisk en fantastisk rejse, jeg har været på, og jeg er enormt taknemmelig for, at jeg havde mod nok til at træde ud på den. Og jeg er jo enormt taknemmelig for de mennesker, jeg har mødt på vejen. Både dem, der har bygget mig op, og dem, som jeg måske i første omgang har tænkt, hvad filen skal de lære mig? Jamen, der har altid været læring med på vejen, og det er en enorm gave at begynde at kan se gaven i lorten, og jeg havde virkelig det udtryk til at starte på, fordi jeg kunne ikke se nogen som helst gave i noget som helst, hvis jeg var følelsesmæssigt øh, ude af drift, kan man kalde det sådan, øh, fordi jeg var så meget i min følelsesvold, fordi jeg var så optaget af, eller hvad kan man sige, trigget af gamle traumer, gamle usande tanker om mig selv, som var blevet til en overbevisning om, at sådan her var jeg, og sådan her var verden. Og det her med, at jeg nu ser verden med meget mindre dømmende briller. Og så er vi tilbage igen til hovedemnet egentlig, fordi øh, det handler om mindset. Og uanset om det handler om alder, om øh, job, relationer, uanset hvad det handler om, så handler det om, hvilket mindset vi går ind i. Og har vi meget gammel, lort med i bagagen, så er det utrolig svært at have et åbent mindset, et lyst mindset, et tillidsfuldt mindset. Så har vi et lukket mindset, der kun ser fejl og mangler og frygt. Øh, og den rejse, jeg har været på i forhold til at få luet ud i de gamle traumer, der havde sat sig i min krop, og som blev ved med at aktivere mig til at være overperformer, pleaser, overdoer. Øh, det er enormt dejligt at have sluppet af med dem, og ikke fordi jeg ikke falder i en gang imellem, for det gør jeg jo stadigvæk. Og det handler jo ikke om, at vi falder i. Det handler meget mere om vi har nogle redskaber til at hive os selv op af det der hul, vi kan komme ned i en gang imellem. Livet bliver ved med at ske. Øh, Livet stopper ikke med at give os hårde ting, vi skal dele med, ligesom det også giver dejlige ting, vi kan nyde. Men det er jo en lige del af hver. Det er lige meget op og lige meget ned, og lige meget op og lige meget ned, og vi bliver nødt til at huske på, at der er lige meget sødt og surt. Øhm, og ja, jeg tror bare, jeg vil afslutte med at sige, at jeg mærker den her kæmpe taknemmelighed for, at jeg står nu her. Og jeg glæder mig afsindig meget til de næste 50 år. Og tanken om, hvad jeg har formået at gøre de sidste 10 år, jamen prøv at tænke, så har jeg 50 år at udfolde dem i stedet for at gå ned af en tanke omkring, jamen, så har det også været hårdt for mig, da jeg var barn og ung, og alt det, jeg er gået glip af, fordi jeg ikke har haft højt selvværd og tillid til mig selv. Det er ikke vigtigt. Det vigtige er, hvor jeg står nu, og jeg bruger meget lidt tid på i dagligdagen og tænke på, hvordan tingene har været. Jeg taler selvfølgelig om dem, fordi jeg gerne vil inspirere til, at det altid er muligt. Og det ser jeg jo også, når jeg har body sessioner. Jamen, jeg har jo klienter, som er langt over 70 år, som har bestemt sig for at gøre op med gamle paradigmer og gamle overbevisninger, for at træde ind og leve i en helt ny energi, en helt ny måde at være i livet på. Så det er aldrig for sent. Og jeg tænker, herregud, 50 år, prøv lige at tænke, hvad jeg har tilbage og skal opleve af skønne ting. Øh, og så har jeg også en kæmpe mission, og den er du jo med på. Hvis du er ny her i mit univers, så vil du komme til at høre mere om det. Og jeg, der har været med længe, jeg vil jo enormt gerne
inspirere til at tage den her tur, tage tyren ved hornene og vide, at jamen, det kan ikke passe, at det bare er stress og jag og ubehag og urolighed i et væk. Nej, vi skal simpelthen have skabt ro på især os mødre, så vi kan skabe ro på vores børn, så de kan være med til at forandre verden, så vi kan skabe ja, jeg kalder det jo en antistressrevolution, fordi det kan ikke passe, at ting skal gå så stærkt, og alting skal være så godt og hurtigt og perfekt. Vi bliver nødt til at skal tilbage og mærke nogle af de sådan lidt mere gamle dyder, øh, fordi den her måde, vi lever generelt på, den styrer os direkte i afgrunden, og det er der jo rigtig mange, der oplever ved at gå ned med stress. Og ja, mit største ønske er virkelig at være med til at inspirere andre til at inspirere jer til at tage rejsen, også selvom at vi ryster i bukserne, og det kan føles så farligt. Men der venter så meget på den anden side, som er hele rejsen værd. Yes. Jeg lovede jer et lille tip til det her med, hvis vi føler fastlåshed, fordi det var virkelig noget af det, jeg i den grad mærkede. Jeg følte mig fastlåst i mit liv, og det var ligesom om, der var en spændetrøje på. Og tit så tror vi jo, at det er lige den ene ting, der får os ud af spændetrøjen, ud af fastlåstheden. Men det er faktisk mange små ting, der gør, at den begynder at blive løsere og løsere. Med et konkret råd, det er, hver gang du kommer til at mærke utilfredshed, så stop med at snakke om det, du ikke kan lide. Stop med at snakke om det, du ikke vil have. Stop med at snakke om, hvem der er dumme, hvem der er trælse, og det var også fordi. Stop med at hænge dig i, hvad du ikke bryder dig om i dit liv. Fordi jo mere energi du giver til det, så er det den energi, du rummer. Det er den frekvens, du kommer til at være på. Så er det det, du tiltrækker. Præcis ligesom magneterne. Hvis I er så gamle som mig og havde sådan en rød-hvid magnet, man kunne samle en knappel med nogle synåle op med, så bliver det det, du tiltrækker. Skynd dig at blive bevidst om det, at du er gået ned ad den allé, og skynd jer at skifte om og fokusere på, hvad er det, jeg gerne vil? Hvor er det, jeg gerne vil hen? Hvad er det, jeg godt kunne tænke mig? Hvad drømmer jeg egentlig om? Og for mange er det jo svært at vide, hvad de drømmer om, fordi vi har ikke mærket efter. Og jeg kunne på ingen måde mærke, hvad jeg drømte om. Jeg vidste i hvert fald bare, hvad jeg ikke ville. Og det her med at begynde at blive bevidst om, jamen, hvor vil jeg hen? Hvad vil jeg elske? Hvor vil jeg gerne bo? Hvilke relationer vil jeg gerne have? Hvilket job vil jeg gerne have? Hvad kunne jeg godt tænke mig at bruge min hverdag på, min fritid på? Gamle interesser, vi har fået lukket ned for. Er der noget, der skal åbnes op for igen? Ha' fokus på det, og begynde at forestille det, altså se det for dig, at det er det her. Så højner du automatisk din frekvens, og så ligesom synåle eller med magneten igen, jamen så er det også det, du begynder at tiltrække ind i dit liv. Og jeg siger ikke, det er nemt. Det er det på ingen måde. Det er simpelt, når jeg forklarer det her, men det er ikke nemt, fordi det kræver afsindelig meget træning af hjernen. Ikke at falde i det gamle mønster. Men start nu i det bitte små, og have en fest hver gang det går op for dig. Gud, jeg opdagede, hvor jeg var på vej hen. Og lige stille switch over til, hvad kunne jeg godt tænke mig? Så hver gang du mærker fastlåshed, hver gang du mærker lidt for meget stress, hver gang du mærker opgivenhed, giv slip på det, du er i, og begynd at se for dig, hvor du gerne vil hen. Og så tager du et lille step hen imod det. Hvad er det næste lille bitte step, jeg kan gøre for at føle mig mindre fastlåst? Jamen, det er måske lige at tage en time for sig selv, hvor man kan gøre lige præcis, hvad man har lyst til. Føler jeg mig mega stresset, så er det oftest ro og søvn, der skal til. Bitte små knapper, man kan starte med at skrue på, som bliver katalysator for det næste step og det næste step. Og man skal ikke vide vejen, man skal ikke kende vejen, men vi skal vide det næste lille step. Yes, det var det var faktisk mega fedt lige at dele det med jer.
Jeg håber, at det her har været med til at inspirere på nogle punkter, både i forhold til mindset-arbejde, men også hvordan man lige kan komme ud af fastlåstheden. Og for dig, der ikke kender mig så godt, så håber jeg også, at du selvfølgelig har fået et indblik i, hvem jeg er, og hvad jeg står for på det her område i hvert fald. Og så glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til, at vi lyttes ved igen. Tusind tak, fordi du var med. Og husk, kender du en sjæl, der også kunne have brug for at høre det her, jamen så tøv endelig ikke mere at del. Jeg vil blive dybt taknemmelig, jo flere vi kan komme med i den her antistress-revolution. I skal vide, I er virkelig værdsat hver i. Vi høres ved. Hej hej.